Stop med at smaske! Hvad, hallo? Er det en Red Bull, du drikker der? Du er godt klar over, at sådan drikke de fulde alle mulige kemikalier og usunde ting og syre, glukose, koffein. Giv mig den der. Kuldioxid, taurin, magnesium, carbonator. Drikker du også Mountain Dew? Er du godt klar over, at de er fuld af kulhydrater og mættet fedtsyre? Ved du, hvad jeg sagde til ham? Jeg sagde, prøv at høre her. Prøv at høre her, din fede ostepop. Ja, så kan det her sgu heller ikke være sjovere. Men hvor kommer hun fra? Hun var da død lige før, var hun ikke det? Se filmen. Hvis det der foregik i virkeligheden, jeg siger dig. Men jeg siger dig, hvis det der foregik i virkeligheden. Ja, hold nu mund. Jeg siger dig. Jeg vil virkelig gerne følge med. Nej, men jeg siger dig. Hvad laver han nu? Han var på de gode side, men nu gør han det der. Det vil han ikke gøre, hvis han var på de gode side. Nej, det vil han sikkert ikke. Hvis jeg var der, okay. Ja, hvad han gør. Nej. Det vil jeg ikke. Nej, men prøv at høre. Det er lidt, hvis du ser filmen, så finder du ud af, hvad der sker. Jeg prøver at se filmen. Jeg ser filmen. Jeg stiller bare spørgsmål til tingene. Ja, men jeg kan ikke følge med, når du sidder og plaprer løs om alt muligt. Nej, du ser ikke, hvad han gør, for det er ikke realistisk, det der. Du er den mest irriterende person, jeg nogensinde har set filmen med. Den film er den mest irriterende person, jeg nogensinde ser filmen med. Jeg fatter ingenting. Hej Ulla, det er Benjamin. Ja. Jamen det går godt. Ja, tak. Tak fordi du spørger. Nej. Nej. Nej, Ulla. Nej, jeg har ikke set Bertram i lang tid. Det har jeg ikke. Men Ulla, prøv at høre. Jeg har simpelthen nogle ting, jeg skal til. Nej. Jeg var ikke på Café Stjernen i lørdags. Det var jeg ikke, Ulla. Ulla! Jesus Christ. Nej, prøv lige vent, inden vi spiser. Jeg skal lige have et billede til Instagram. Nej, stop! Det blev et dårligt billede. Jeg skal lige have et nyt. Vent. Nej, vent nu lidt. Det bliver ved med at være dårligt. Du må lige vente til jeg har fået et helt. Det skal være helt perfekt. Hvad laver du? Jeg har ikke engang nået at få et ordentligt billede endnu. Hvad fanden laver du, Jens Erik?